Og ligesom det blev lidt bedre. Så er det bare mig. Men ja, det er mere, det, altså, de er fucking weird, de der. Det var lige her i White Knight hurtigt, så de, eller jeg ved ikke om det er White Knight det her, eller hvad det er. Det var i hvert fald lige herinde og tjekker, om der er et eller andet hygge, vi kan få. Åh, den bliver skudt efter. Plads! Hold nu op, din spasser. Hold nu op, din spasser. Hvorfor går der så langsomt? Ej, hvor der var. Nej, skal ikke give mig den. Åh, hvad sker der for min mus, jeg svæver mig. Easy boy. Hvad er det, Per Jesper? Så godt det her. Tag dig sammen, big dog. Hvad sker der for mit spil nu? Tak. VSS. What a fucking raid, man. Hvorfor jeg går så langsomt hele tiden?
Hvor er jeg så dårlig FPS herinde? Kan jeg ikke tage den af hurtigt? No space for this item, hvad snakker du om, man? Hvor nakker jeg ham den? Nakker ham herude. Jeg fucking lukker ham i. Han har Black Rock ham her. Jeez. Jesus Christus. Se hvad han har. BT, luksus. Ja, ja, ja. Not bad, not bad, ja. Yeah? Jeg kan ikke huske hvad for en der er størst. Jeg er ret sikker på det er BlackRock. Kommer der ind til. Johnny, it's your birthday. Hvor blev der det der MP9 med? Ja, det er det her. Ud med PS-skuddene. Jo, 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 hvad så Hansen? Fucking godt, Hansen. Hvad med dig? Får du hygget? Vi ser, hvor vi kommer ud. Bunker, hermetic door, civil manhole, scav lands. Jeg tænker, at vi lige prøver noget. Var lidt svedig i kanten sidst. Var jeg lidt svedig i kanten sidst? Det lyder ulækkert. Kan du fortælle mig, hvad det betyder? For der er sgu nok ikke lige helt med. Jeg skal igen. Du lukkede hurtigt af og lidt mopset. Hvornår var det? Det kan jeg sgu ikke engang huske. Det er langt til siden. Så tænker jeg, det må være fucking lang tid siden. Så
tager chancen. Hey! One shot incoming. En uge siden cirka? Ja, det kan så nok godt være. Ham fæsset boy der, han får mit PCK en gang imellem. Har du nogen moderater her? Der har jeg. Jeps. Den hedder skudsikker. Legenden. Legenden shooter secure. Er du dum med chok jeg fik? Hey ho. Hold in defense by the mountain. Se hvis du mangler en mere. Det kræver lige at man er lidt mere aktiv. Så kunne det da godt være at jeg havde brug for en til. Men jeg tror en mod den er fin indtil videre. Det er ikke fordi jeg er specielt kendt, så... Det er ikke fordi der sker så meget i min channel. Jeg tror sikkert ikke at holde øje med det. Men tusind tak for tilbud. Thank you for the offer. Nå boys, jeg tænker at det er sindssygt skæft det her. Det kan vi jo få den til at blive. Ja ja. Det er rigtigt, det kunne vi godt. Vi kan se hvor god mod skudsikker han er. Er der sindssygt run, man? Er der sindssygt, bro? Kom så. Hvor kommer vi ud her? Skal vi bare gerne komme ud hernede? Vi er her. Yep. This. Mark that shit. Husk at subscribe på YouTube. Ah. Er der noget? Tak fordi I gad kigge, mine dejlige folkens. Ej, hårdende en.